Ja, så skal jeg til Lala. Og så skal vi besøge Bømling. Jeg glæder mig til Årland. Skal vi have fest? Vi skal lige have noget. God energi, det vinder ikke. Jeg glæder mig til Hokkaido. Glæder mig til Shakerland. Og jeg glæder mig til Pink Hokkaido. Ej, hvor jeg glæder mig til, vi skal i Vandland. Vi hører også til Vandland.